Hej, Rosen Friis. Her hos Online Partners der tilbyder vi at lave en teknisk SEO-analyse. Og det går helt konkret ud på, at vi ved hjælp af specialsoftware, vores viden og vores mangeårige erfaring laver et komplet sundhedstjek af hele dit website. Og formålet er naturligvis at sørge for, at dit website bliver så synligt som overhovedet muligt i Googles søgeresultater. Noget af det, vi konkret kigger på, det er at få fjernet indekseringsbarrierer og fejl. Indekseringsbarrierer, det kan være, at man bruger nogle teknologier, som Google stadigvæk har svært ved at læse. Det kan være, at man bruger Flash, eller det kan være, at man bruger Ajax. Og at fjerne fejl, det kan eksempelvis være, at man har en masse links på sit site, der peger på døde sider. Og det kan være, at man eksempelvis har sådan en siden findes ikke, bliver typisk kaldt for en 404 side, at den eksempelvis svarer tilbage med en status 200 i stedet for en status 404. En anden vigtig ting, vi også kigger på, det er at få fjernet dobbeltindhold fra et website. Vi kigger på, om du har dobbeltindhold gemt i dine titler, i din meta description og i din brødtekst. At fjerne dobbeltindhold er ikke kun at tilrette nogle tekster og eventuelt slette nogle sider. Man skal gøre det intelligent, og det gør man ved både at tilrette tekster, eventuelt slette sider, og så kombinere det med eksempelvis link canonical, 301 redirects, det metatag, der hedder robots, no index, no follow, og så robots.txt. Det er ikke kun en god idé at fjerne indekseringsbarrierer. Det er også en rigtig god idé at sørge for, at når Google Søgerobot kommer ind på ens website, ja, så kan den se, at man overholder de tekniske guidelines, som Google selv har opstillet. Så det vi gør, det er konkret at kigge på HTML-koden på dit website for at se, om alt er, som det skal være. En fejl vi typisk ser er, at eksempelvis H2-tags bliver brugt som fast overskrift til menupunkter ude i designskabelonen. Og det har den konsekvens, at den samme overskrift bliver brugt på hver eneste side. Det, der er vigtigt her, det er at få fjernet de H2-tags fra designskabelonen, og så give dem tilbage til webmasteren, så han eller hun kan udfylde de rigtige data for hver eneste side. Vi gør også rigtig meget ud af at sørge for, at PageRank bliver fordelt så optimalt på dit website som overhovedet muligt. Det er vigtigt, at din forside får mest PageRank, dine kategorisider får næstmest PageRank osv. nedad i dit website. Hvis din virksomhed opererer i flere lande, jamen så skal dit website eller din website jo også være målrettet flere lande. Og her er det altså ikke nok kun at have det oversat til flere forskellige sprog. Det er vigtigt at se på, hvilke domæner du har adgang til. Har du adgang til et country code top level domæne, det vil sige f.eks. .dk til Danmark, .dc til Sverige og .de til Tyskland. Det kan også være, at du har adgang til et top level domæne, det kan være .com eller .net, hvor du så placerer dine lande og sprog enten på et subdomæne eller i en undermappe. Har du et website, som er målrettet mange forskellige engelsktalende, tysktalende eller spansktalende lande, jamen så kan vi hjælpe dig med at få det opsat så optimalt som muligt ved hjælp af Googles hreflang-funktion. Og så er det naturligvis også rigtig vigtigt at have den helt rigtige opsætning af dine forskellige websites i Google Webmaster Tools. En teknisk SEO-analyse kan også udvides med en backlink-analyse. Og her kigger vi ikke kun på, hvilke backlinks du har nu og her. Vi kigger også på, hvilke backlinks dine største konkurrenter har. Så vi sørger naturligvis for at udjævne så mange af dine konkurrenters links som overhovedet muligt. Og vi hjælper dig med at skaffe nye, gode kvalitetslinks. Og vi sørger for at holde den rette balance imellem linkkataloger, blogs, niche-websites, pressemeddelelser, nyhedsmedier, sociale medier osv. En teknisk SEO-analyse kan også indeholde en søgeordsanalyse. Og det vi gør, er, at vi kigger i din statistik, i din Google Analytics eksempelvis. Vi kigger i din Google AdWords, hvis du bruger det. Vi kigger på de ord, du har på dit website nu. Vi sætter os ind i din forretning, og sammen der finder vi frem til nye, relevante søgeord og søgefraser, som kan bruges til at skaffe ny organisk trafik. Så hvis du er interesseret i et komplet sundhedstjek af dit website, der sørger for, at det er så synligt i Googles søgeresultater som overhovedet muligt, og som hjælper dig med at skaffe ny, relevant, organisk trafik ind på dit website, jamen så kontakt os ved at gå ind på vores hjemmeside på www.onlinepartners.dk og brug vores kontaktformular. Du kan også skrive en mail til os på hello
info@onlinepartners.dk, og du er altid velkommen til at ringe til os på 71 99 10 50. Vi glæder os til at høre fra dig.